Hej, David fra Roadworthies her. I dag så skal vi kigge lidt på nogle nye stumper, der er kommet hjem. En ZF eller en 8HP70, som de også bliver kaldt. Det her er en ret simpel gearkasse, men med den rette styring, der kan det blive noget af det sejeste, man kan putte bag på hvad som helst, man vælger at montere det på. Det er simpelthen imponerende, hvad den kan med den rette styring, som sagt. Så den skal vi lige have inspiceret. Vær sikker på, at det hele er okay. Og det er ikke fordi, den skal i den her. Den skal boldes bag på enten den der, eller på den anden 2JZ ude i Lexusen. Så det må vi lige finde ud af. Nå, 8HP70, gearkasse fra tyske ZF, som af nogen bliver kaldt noget af det bedste, der nogensinde er sket inden for bilverdenen. Jeg synes stadigvæk lige, vi skal give den et par år for lige at prøve at se, om, hvad det ender med, hvor holdbart det egentlig viser sig at være. Det ser ud til, at der er nogen, der kan lave rigtig meget power på dem her, eller putte rigtig meget power igennem dem, uden at der egentlig sker noget. Det, der gør det, det er jo nok styringen, hvad man putter på af styringen. For ligesom alle motorer kan tunes dårligt, så kan en gearkasse også tunes dårligt eller laves. Så den skifter mindre, end hvad den kan, holder mindre kræfter, tager nogle andre hensyn, så vi får levetid frem for performance. Det laver vi om på, tænker jeg, ved at få den her styret igennem min Max SU, som der kommer til at bestemme, hvad den her den skal lave, skiftmæssigt, og hvad vi ellers har, nogle programmer, den kan køre med. Sådan en gearkasse her, den kommer fra en BMW, det her det er fra en F-serie, så den er bagstrukket. Det vil sige, at når jeg køber den her, så får jeg den, hvor selve huset er støbt med en afslutning heromme bagpå, og du har en aksel ud af den, som du kan spænde noget på. Det har du ikke på dem, der har været fjulstrukken. Der skal du selv købe noget, du bolter på, fordi der sidder normalt en transferkasse her. Vær opmærksom på det, hvis du skal ud og købe. Og også, at du skal bruge den her djævel i rigtig mange af kitsene. Skal du bruge torque-konverteren. Den skal du altså have med, når du køber den. Så vær sikker på, at du får den. Alt det, der er i styring i den her djævel her, det gør jo så, at den ligesom vil bestemme, hvordan vi skal bruge torque-konverteren, hvornår den skal låses og ting og sager. Det er bare pisse smart. Så vi har en indgangsaksel og en udgangsaksel. Jamen, jeg kan få drejet noget af det skræmmende her. På det forskellige, og lige nu der er den heller ikke i gear, fordi det kan man tvinge den ud af gear hernede på siden. Vi putter lige den her i igen. Man kan, nogle af kitsene kommer også med et torque-converter delete, hvor man får sådan et billigt stykke alu på. I min verden synes jeg bare, at man skal benytte sig af den teknologi her, fordi hvis man skal køre med transbrake, drag racing, alt sådan noget, så er det altså vigtigt, at man har torque-converteren. Og performance-mæssigt synes jeg ikke, jeg ser nogen forskel på, hvad det ligesom kan. Lige pas på, når vi ikke lige barberer alle tænderne af her. Sådan der. Ind og grib. Det må være der. På siden. Den anden side, og den her djævel her, der har vi, så vi kan tvinge den ud i frigear ved at skrue en skrue op. Nogle af dem har et håndtag, hvor du kan gøre det. Det her det skulle være en første generations gearkasse, hvor du har muligheden for at gøre det med sådan en torque-skrue nedefra. Tvinge den i frigear, som den er her. Og det gør jo så, at den er i frigear, sjovt nok, hvis man nu skulle flytte bilen sådan lidt emergency-agtigt, eller hvad det nu ender med. Så har du model. Alt det her, det kan du se hernede på, om det er en 8HP, 8HP 70, 8HP 45, 8HP 50, hvad du nu har modeller. Og så vidt som jeg kan læse mig frem til, så står der også, om det er en X eller en Z, eller hvad for en version det er. Det her det er så en første generation af dem, så der står ikke noget. Jeg har en forhåbning om, at den her den kan passe med min Max SU. Fordi Max SU benytter sig af softwaren, eller
hardware nærmere, som allerede sidder i TCU'en, Transmission Control Unit, hvor de mange andre styringer, for at det skal snakke sammen, så putter man en et lille board i, piller den oprindelige, hvad skal man sige, styring ud, sætter et nyt board i, og så igennem ledningsnettet eller stikket, der sidder om på den anden side hånden, så kommunikerer man med en styreboks eller en anden TCU fra for eksempel Turbolamik, eller hvem man nu vælger som, som styring til at supportere det her. Og det er også super fede løsninger. Jeg var bare meget tiltalt af, at med standardstyringen, som er i dem her, så kan den flashes med max ECU software, og så kan den, hvis det er en rigtig gearkasse, jeg har fået, så skulle den kunne snakke sammen med min max ECU, og så kan den styre gearkassen også. Det er på beta-version lige nu, eller beta-version basis, så det er ikke ude som, hvad skal man sige, fuld forbruger færdig produkt. Men det er ude, der er flere, der kører med det, og det kører formidabelt. Flere, der kører 2J-sæt, Supra, som har dem her i, som siger, at det bliver en helt anden bil. Så kan du få paddle shift, du kan få sekventiel skift, du kan køre det med en BMW-skift, du kan køre det med en Dodge Demon, den store, grimme amerikaner-knuppen. Masser af forskellige ting og sager. Så kan du vælge drive modes, du kan vælge sport, du kan vælge manuel sekventiel, du kan vælge fuld auto, MOF. Og alt efter de modes, så fortæller din max ECU så, hvad den her den skal. Hvor højt tryk skal den køre på solenoiderne, hvor meget skal vi, hvor hurtige skiftetider skal vi have. Og jeg tror, at på den mest bissede version, der går vi ned under 200 millisekunder per skift. Så med sådan en her, 8 gear, transbrake, 200 millisekund skift, så bliver det altså et våben. Vi taler altså DCT-skifttider. Så det er lidt spændt på at se, hvad vi kan gøre med det. Og jeg har tænkt mig at køre paddle shift, købt ret fra en nyere Lexus, hvor der er paddler i, og lige finde ud af, om det er kanbo-styret, eller om det er on-off-kontakt, eller hvad skal man sige, normally open eller normally closed. Er det det, så kører vi dem til vores styring, og så bruger vi paddleskiftene som gearskift. Er det kanbos, skal vi finde ud af, om vi kan kommunikere med det, eller om vi skal sætte nogle andre kontakter i. Fordi i min bog skal det bare helst være normally open, så når du tager i paddlen, så lukker du et kredsløb, og så ved den, hvad det er, den skal, om det er op eller ned, eller hvordan det bliver. Så der er vi langt ude i fremtiden. Lige nu kigger vi på den djævel her, og det er bare pisse smart. På de første generations her, så har du en ind og en ud på, til en oliekøler, og hvor du kan have en varmeveksler på, hvis det er det, du vil. Du kan køre den over varmeveksler på motorens olie, for eksempel. Så har du altid 100 grader, eller hvad din termostat er, 80 grader varm gearolie. Du kan køre den ud til en termostat og køre den videre til en stor køler foran. Så får du det også styret, og så har du mulighed for, hvis du kører transbrake og kører det bisset, og holde det køligt. Og ja, det tror jeg bliver en af de ting, en af jokerne med at få dem her til at holde, det bliver, hvis du kan holde olietemperaturen stabilt. Fordi du skal ikke have for meget køling, så slår du det også ihjel. Tolerancerne er til en vis drifttemperatur, så tror jeg, du skal holde den. Så det er en af de ting. Der kan du allerede nu købe kits, hvor der sidder to pinde, der går ind med O-ringen, og så skruer du i, det her det er enten en 6 eller en 8 mm hul. På den her det er det en 6 mm, og det er også det, der er, hvad skal man sige, ensbetydende med, at det skal være en gammel, eller en første generation, selvom gearkassen er fra 2016. Den her gearkasse, den har gået 20.000 km, så den er stort set ny. Har set i din bil, der er blevet påkørt bagfra. Og det er skide smart, at man kan gå ind og se det, og ligesom få sig en ny kasse, og jeg har givet i omegnen lige over 7.000 kroner for den her gearkasse, som er, synes jeg, svinebilligt for noget, som lover alt det, som man kan med det her. Se det for eksempel i sammenligning med en Samsonas til 80, eller en Quave til 100, eller hvad man nu vælger, en V160 Supra 6-trinskasse, som er et stykke landbrugsudstyr uden lige, altså den er det koldt, så vil du ikke give af den varm, så springer den i luften, tror jeg, det gør den sikkert ikke, men det er bare en 60, 70, 80.000 kroner skirekasse efterhånden, alt efter hvor du køber den, og det er det bare overhovedet ikke værd, når du kan få sådan noget moderne noget her, med du kan køre fuld auto, du kan køre fuld smør. Med turbolamikken kan du endda få også, så du har virtuel kobling, så får du en koblingspedal i bilen. Så kan du køre og clutchkick den, og hydraulisk håndbremse, og køre driften som sekventiel på
på en gearkasse til, ja, den her, nu er det så 70'eren, du kan få en 50'er, du kan få en 45, hvis du nu bare har en bil med en 400-500 heste, så kan det godt holde, men det holder fint. Og så kan du købe en gearkasse for en 6-7.000 kroner, du kan købe 10 for det samme, som du giver for en Samsonas. Altså, så det er spændende at se, hvordan det kommer til at holde, når vi når derhen. Noget af det, jeg ikke kan lide ved den her, det er, at selve bunden, du skal nok lade være med at vippe den helt om, men bundkarten, eller hvad skal man sige, er et stort plastikkar. I kan høre, det lyder sådan lidt plastikagtigt også. Og det er selve filteret i den her autokasse, det er indbygget i den her. Så du kan købe nye, hvor du køber helt nye bundkar, skifter det med olie, service kit til dem, koster ingen penge. Du kan købe et billigt bundkar, så du får et aluminiumsfræst bundkar. Det er skide lækkert. Jeg er stadigvæk sådan lidt af, det er måske også noget, som koster lidt penge, og så skal du skifte filtre i det. Ja, hvis vi ikke får problemer med frihøjden, eller gearkassen ikke bliver det laveste punkt, så har jeg ingen problem med at køre den i plastik der, fordi det gør de fra fabrikken alle sammen. Noget af det der er, det er, at du kan ikke have en crossmember under gearkassen. Det er der simpelthen ikke plads til. Så der hvor du bolder den op. Jeg køber nok et Domiworks, tænker jeg, kit, hvor du har en spacer, en passring, om du vil, som går mellem gearkassen og min motor. Så bolder du den fast på den ene og den anden del, og så har du et svinghjulsdel, der skal boldes på torque-converteren, som så skal boldes på motoren. Og det er sådan en lidt, som der skal på hernede. I den anden ende skal vi have lavet noget fra de her BMW-flanceværk, og så ud til noget Supra eller Toyota. Kardang, hvad der nu lige passer på. Så det er sådan lidt spændende. Men igen, ophængsmæssigt bagved, der skal vi benytte os af de her huller, der sidder heromme, hvor vi ligesom skal have lavet noget, som bolder på her, og så ud til siden, til hvor det nogle gange skal hen af. Så det er egentlig lidt sjovt, det her. Det er lidt ligesom de gamle formelracer, hvordan at du havde motoren eller gearkassen som noget strukturelt, og så boldede du videre på det. Det gør man nok stadigvæk den dag i dag, men jeg tænker, det må være noget med, at det er nemmere at komme til det hele. Jeg kan simpelthen ikke greje det, ellers det er lige mig, fordi det bliver sådan. Oliekøling, som sagt, kan du købe nogen, koster 1000 kroner for sådan en lille dut, du spænder på. Så har du to AN, 8 eller 10, hvad du nu vælger, udgange, som du så kan køre videre til en termostat, eller til din køler, eller til din varmeveksler, om det så er olie eller vand, du tager fra din motor og veksler med. Så har de jo ikke berøring med hinanden, det bliver to separate systemer, så det er bare skidesmart. Så 1000 kroner for den, 7000, 8000 kroner for en gearkasse, hvis du selv kan finde noget. Hvis du skal have en, som garanteret passer, og du går gennem danske importører, hvad du ellers har, så kan jeg se herhjemme, der koster dine 20-25.000 kroner, så en gearkasse her. Det vil jeg simpelthen ikke give for noget, jeg kan købe i udlandet til en 7-8.000 kroner. Så gå på jagt efter nogle tilbud. Jeg forudser også, at de her de bliver dyrere. Fordi lige nu er det bare en sliddel, ligesom så meget andet i biler, der er masseproduceret. Men det var R154 gearkassen også, op til nogle år siden. Der gav jeg 3.500 for sådan en gearkasse, når jeg købte den. De koster 20 nu. Så på et eller andet tidspunkt, der kommer de her også til at stikke af. Så skal du bruge nogen og få sat det op, som du vil have det, og finde ud af, at det er for dig. Så køb et par stykker og sæt det på hylden, fordi det vil altid være det samme værd. Men de vil også potentielt blive mere værd. Eller jeg mener, lad være med at købe nogen og putte på hylden. Så vi andre har adgang til nogen stadigvæk. Yep. Det er sådan egentlig det, man skal være opmærksom på dem her. Noget af det, der kan være typiske fejl på dem her, så vidt som jeg kan læse mig til, det er, at du har en clutch basket eller en kurv derinde til koblingsplader ind i den store cylinder, som roterer med her. Som kan gå på, og det skulle man kunne høre ved at rotere den og høre, om den går på. Og umiddelbart er det eneste, jeg kan høre, det er min torque-converter, som der ikke sidder monteret, som man så kan høre. Når jeg tager den ud og bare roterer gearkassen, så er der intet andet end en gear, der kører rundt. Ikke noget, der skraber, ikke noget, der piver og larmer, så det er jo kun godt. Jeg er rigtig spændt på at prøve at sætte det her op, må jeg nok indrømme, fordi et fysisk størrelse, synes jeg, den her er noget større, både på det her bell housing, og også herom end den R154. Jeg har swappet et par autokasser til manuel kasser før, og på den ene bil, det var en drifter, der gik fra auto til manuel, perfekt. Den anden, det var en hverdags Lexus, jeg havde, min gamle Toyota Sorare,
Og der var det faktisk lidt noget møje, fordi jeg ville egentlig bare gerne have beholdt den som auto. Det kørte pisse godt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lavede den om. Det var den der tekniske udfordring, tænker jeg. Men det fortrød jeg lidt, fordi det er 154'erne igen. Landbrugsudstyr kører ikke skide godt. Så det var sådan lidt spildt, hvor jeg nok bare skulle have blevet ved med at køre auto. Fordi det er en flyder, det er sådan en hverdagsbil. Så det er også derfor, det blev sådan en her. Og ikke en manuel swap. Så det er jeg lidt spændt på. Jeg er også igen spændt på, som sagt, pladsen. For den er noget større fysisk, end den er 154 ud fra hukommelse. Så det er lidt spændt på, om det kan være her. Man kunne jo lave den frække med at lave sådan en papmaché-støbning. Simpelthen af det her rent fysisk, og så måle centerlinje til centerlinje ud. Og så lave et mark-up med noget, der kan boldes på, hvor man ved, hvordan det skal sidde. Og simpelthen har den fysiske form, som det her har, når man har pillet den anden gearkasse af, se om det kan være der. Det kunne sikkert også være noget, man kunne lave en glasfiberskal, som, det ved jeg ikke, man kunne låne ud, lege ud selv, et eller andet, så andre, der ville prøve at se, kan det her rent fysisk være der. Den findes som sagt i nogle forskellige størrelser. Der findes en nummer større end den her, der hedder en 8HP90, som kommer på, det er Dodge Hellcat, sådan nogen, der er lavet med den. Den skulle være noget fysisk større, for den kører med noget større torque converter. Størrelsesmæssigt ved jeg ikke, hvor meget større vi er ude i, og jeg ved heller ikke, hvor meget mindre en 8HP45 til sammenligning skal være end den her. Men jeg har en marker, der har sådan en liggende, så i princippet kunne jeg tage den her, smide den i bilen, køre ned og så sammenligne dem. Lige prøve at lave noget med det. Hvis vi skal putte nogle mål på det her, så tager vi fra, hvad skal man sige, bag på huset her til flangsen. Nogenlunde lige mål og grove mål. Og der siger den 62 cm, noget af den størrelsesorden. Og fra bund gearkasse til midt flange heromme. Det er cirka 190 mm. Og fra bund gearkasse til midt foran. Det er cirka 200 mm og fra bund gearkasse til top. Det er 42 cm. Så der er en vis bulk på den, og fra side til side, hvis vi lige skal det, cirka 35 cm. Så det er en ordentlig basse, og de 35 cm, det fortsætter jo ud et godt stykke, kan man sige, hvor den ligesom snæver lidt ind ved det første stykke her. Der er vi stadigvæk kun nede på 32. Cirka 11,5 cm inden, og næste step ned bliver 15 cm inden, hvor vi ryger ned på cirka 30 cm. Og der er så alt muligt skrammel, som fylder, som man kan barbere af, men ellers så stepper den ned fra det til, og det er så gearkassen, der rent faktisk, eller bunden, der rent faktisk fylder. Og der ryger vi ned på 27 cm, cirka 22 cm inden. Og det er så cirka den bredde, den holder med bunden hele vejen ud. Og i toppen hop er det 20 cm godt og vel, som den holder det resterende stykke hele vejen ud. Så der er altså noget masse i den her, og noget fylde. Og det kommer jo til at sætte en begrænsning for nogen, der ligesom skal have den på. Jeg har set sådan en her installeret på en S13. Det kan godt være der. Der skal selvfølgelig laves ophæng og hvad der ellers skal laves. Det er jo som en SA20, der var i. Men det fortæller mig bare, at den godt kan være på S13 chassiset også. Så. Men ud fra det, en super, super spændende gearkasse. Og efterhånden, som der begynder at komme skrammel hjem til den, det bliver lige kommer an på, hvad det bliver, tilpasningskit og påboltningskit til torque converter til motor. Så prøver vi lige at montere det op, og så ser vi, hvordan det hele passer sammen. Og så skal vi have fundet ud af, om jeg laver en løsning med at putte vi kan gøre her, om vi putter den her AN-fittings på den her bandit her, og eventuelt i hvilken størrelse vi gør det, eller om vi køber et kit, for I kan godt se pladsmæssigt. Der kommer vi altså noget længere ud med sådan 92'er her, kontra sådan en, du spænder på, og så har du allerede. Så løber de langs. Det tænker jeg er noget mere hensigtsmæssigt.
Selvom det selvfølgelig koster 1000 kroner, så koster det også hurtigt nogle penge, hvis du beslutter dig for at prøve at lave gevind i dem her, eller svejs noget på, og så skal hele lortet pilles fra hinanden igen. Så jeg tror simpelthen, at det bliver... vi skal lige prøve med en 8 også, hvis man vil se sammenligningen på størrelsen. Det er det med 10'er. Der har vi en kasse med... Hvad var det? Det var en 6'er. Det er benzin. Det er for småt. En 8. Ja, det er selvfølgelig en 90'er, men... Jeg tænker, det er sådan noget som det. Så det giver lige 6-8 cm mere. Simpelthen til at tage alle pladsen. Det duer ikke nu, kan jeg allerede se, så... Vi skal ud i noget, der skal påboldes. Så må man betale lidt, det koster. Eller så må man lave noget. Jeg er sådan lidt, at man skal ikke opfinde den dybe tallerken igen, og jeg er sikker på, at dem, der har lavet de kits, de har brugt noget tid på det. Så 1000 kroner for det arbejde, der vil være i det, det synes jeg er fint, især når gearkassen ikke koster mere. Og alt, hvad du sætter på, det holder som sagt en værdi, hvis det bliver taget af igen. Eller du skal beholde det, og du bare skal skifte den her diode her, så... Det tror jeg bliver det. Så det er jeg fandme spændt på. Se hvad vi kan lave. Og så også hvis og når forhåbentlig vi får gang i den. Hvad vi så kan lave med det på vores 2-årsæt. Og hvad der er endnu mere spændende er, at næste generation af 8HP gearkasserne allerede er i udvikling. Og der vil de komme til at måske at have en elektrisk del, eller det er faktisk besluttet, hvor du får i stedet for torque-konverteren simpelthen en elektrisk motor, hvor du kan få helt op til 215 heste. Fysisk skulle det være en 1-1 udskiftning, så alle dem, der laver den her gearkasse-konvertering, eller hvad skal man sige, monterer den her gearkasse på deres ældre chassier, får mulighed for at smide den her nye gearkasse på, fordi det vil passe sammen med alt andet, du har, og så simpelthen have hybrid setup med i første omgang 215 hestes ekstra ydelse på elmotoren oven i det du allerede har. Det vil sige at du vil få en meget hurtigere pickup. Du vil for eksempel kunne bruge det i starten af en launch eller hvad du nu skal bruge eller som en overtake. Altså noget. Det er pisse smart. Det bliver spændende. Og igen, tak fordi I kiggede med. Det er super fedt. Hvis I gad at subscribe herinde, smid nogle likes og nogle dumme kommentarer en gang imellem, så vil det også være super fedt. Det hjælper nemlig den der kære algoritme, så vi får det helt mere op at køre, og det kommer ud til nogle flere mennesker. Så tak for det, og så ses vi på det næste.